to helt almindelige piger på en helt almindelig dag i en helt almindelig seng på et helt almindeligt tidspunkt. Hvem er det, der taler? Vores forfatter. Hvem er det? Ham, der beskriver vores historie. Vores historie? Vores historie. Hvad laver du? Klokken er 3. Er det for kedeligt? Men du kan bare tage og læse en bog. Jeg vil have en bog, jeg vil have sådan noget smart! Okay, så finder vi jer. Ja, vi finder noget smart. Hey Jato, giv mig de ting, det du rider på. Nej, Hey, I skal ikke være her. Nej, skal jeg. Ej, hvad skete der? Hvor er vi? Hvorfor har vi et ræb på? Ja. Åh, det gør ondt. Ja, yeah. Og hvad med lillebror? Jeg tror, at han... Jeg er bange. Yeah. Hvor er de andre? Hvor er de andre hen? Han slår på musikken. Min far, der var også med guitar. Jeg gider ikke at høre det. Musik? Hvor kommer musikken fra? What? Det røg bare sådan... Nu... Lad os gå hen og finde musikken. Ja, lad os følge efter den. Den kommer her. Nej, dem igen. Altså, vi er meget sejere end jer. What? Det er skidt. Jeg trækker bare i håndtaget, så er der sådan en underlig ting. Hvad er det? Ved jeg ikke. Hvad? Hvad? Hvad skete der? Ej, du er snuffet! Ej, hvordan bruger man sådan noget? Hvorfor virker det? Virker I? Okay. Og der! Hvad? Så... hvad er det? Det ved jeg ikke. Så vi kan se ja, inden i skærmen. Ja, lad os tage et billede. Hvordan ser jeg med det? Se. Kom ud, din din sky. Nej, din din sky. Ej, fordi jeg vil ud og se på mig. Ja. Yay. Skraldespand. Skal vi ikke slette den? Jo. Nu er de væk. Se, vi har fundet noget til dig. Yay! Nu er jeg smart! Hvordan bruger du i den? Det er din bror. Godnat. Jeg har ikke 50. Ej, se, det virker! Ja. Lad os bare sætte de her to, der er snart med. Vi kan bare resten bagefter. Ja. Vi kan sælge det her. Ja, vi går ud og sælge dem. Kom, okay. Køb nogle ting! Kom og køb nogle ting! Hvad er det? Det er telefoner. Vi kan vise dig, hvordan... Hvad kan man bruge dem til? Man kan ringe. Man er hovedet brudt til. Hvad er galt? I vil have noget smart. Hvad så med den her? Hvad er det? Det er en bog. Hvad gør du med en bog? Du kan hvad læse? Og du kan være den ene, der kan læse i hele verden. Nu er jeg sej! Ja, hej. Det er bare fordi, jeg har glemt, hvad en bog er. Ja, jeg tror alle har. Ja. Så det er moderne nu. Au! Hvad med om 5 år? Ja. Måske skal vi gøre noget. Lad os bare flytte. Kom.